Jeg flyttede til byen, da jeg var omkring 18 år, da jeg gik ud af gymnasiet. Og det gjorde jeg ud fra et ønske om at opleve nogle af de ting, som jeg selv godt kunne tænke mig at beskæftige mig med. Ellers havde jeg boet i Nordsjælland, hvor det er en lille smule kedeligt. Og så tog jeg til byen og fandt de ting. Skrev et par bøger. Og derfor betyder byen for mig, at den er et landskab. Den betyder det samme for mig, som landet betyder for en bonde. Byen er det landskab, som jeg kan bevæge mig i, og det landskab, som jeg kan arbejde i. Byen er der, hvor man kan lave digte og musik. Min fortid er ligesom en labyrint, jeg graver i, og som jeg finder meget inspiration i, både når jeg laver rockmusik, og også når jeg skriver. Fordi ens barndom er noget, hvor man har oplevet tingene mest intenst i sit liv, tror jeg. Det kan jeg selvfølgelig ikke sige noget om, før jeg bliver endnu ældre, men jeg tror, at når man er spæd, for eksempel, så lærer man tingene med lyst, mens man lærer tingene med mere besvær allerede fra, når man kommer i skole af. Derfor alle sanseindtryk, dem har man allerede oplevet som barn, og det er nogle af de ting, der er gået rent ind i en, som man virkelig kan behandle, hvis man graver ned i det. Ord er mit instrument til at være Gud på papiret. Når jeg sidder foran en skrivemaskine, så føler jeg, at jeg kan bestemme over ordene. Og de er simpelthen mine instrumenter.